Og så er vi inde på Badline, det vil være EP i beskrivelsen. Jeg tænker bare lige hurtigt på, at næste episode kommer måske til at være sådan sammen med en, der hedder Syndrex. Så det vil være EP til hans YouTube-kanal i beskrivelsen. Vi skal faktisk bare lave noget SG Unranked. Bare den her maskine. Og hvis I undrer jer over mit skin, jeg bruger en fætters, fordi jeg af en under grund af venner ham fra. Det håber jeg virkelig, at I vil acceptere. Altså, jeg ikke bruger min egen, men stadigvæk, ja. Kyle. Fuck, et nice navn. Ja, Mumu, yes. Måske, og så er det punktum legit, bare lige hurtigt. Yes. Hov. Vi skal faktisk bare blive ved med det her. Vi kan sige, at den næste episode også spille noget. Altså, der er Syndrex. Han vil sikkert foretrække noget. Men, oh my god. Nå. Spil. Jeg gæb det der med en mus. Fuck ud. Bum. Ja, en mus for god, hvad skal jeg gøre? Yes. Ej, nej. Det der det. Yes. Jamen, han er sgu da mega god. Ellers så hacker han. Okay, jeg skal bruge et mirakel for at klare det her. Og selvfølgelig går min mus død. Yes. Ja, selvfølgelig ikke. Escape. Ej, jeg kan ikke lide ham der. Der range. Ej, hvad skal der? Okay, jeg tror vi på noget andet. Jeg kan virkelig ikke lide det der. Advance, nogen der spiller. Archer. Nu håber jeg virkelig, at der er nogen, der gider det her. Fordi jeg gider det godt lige over det her. Men så vi venter så lige. Ja, kom op. Når jeg når de der 100 subscribers, så starter jeg på nogle nye serier. Men nogle serier lader jeg blive. Jeg kom til at se forkert sidste video, da jeg talte om det. Ej, fucking nu. Sådan jeg tænder. Hvorfor går den også lidt dårlig nu? Ej, hvor er den irriterende. Sådan der. Yes. Ej, okay. Jeg kan virkelig ikke lide det her. Okay, jeg tror bare, jeg tager noget at ske. Moves.
Jeg spiller næsten klokken 8 lige nu. Free for all. Okay. Jeg komboer. Oh my god, man. Hvad skal der ske? Ej, 3v1. Hvad skal der ske? Vi har cheese. Dræb en. Rip. 3 HP. Okay, det er pisse sådan over ham, der han vil lukke. Ej, nu fucker jeg nu igen. Undskyld, at min mic den var meget lav. Undskyld, jeg sådan lidt tættere på. Ej, kan man overhovedet høre mig lige før? Halvt HP. Okay, hvad skulle jeg gøre? Hvad sker der? Giveaway. Ja, det kan jeg ikke få lige med det. Dræb. Nå, men han skal væk. Så tæt på at spise, så slår han mig lige præcis. Okay, jeg ramte ham lige før. Det siges altså lige herfra. Okay, men jeg skal gå den her der dræbe. Okay. Okay, lad os dø. Ja, bare dø. Slash hop. Noget andet. Jeg er faktisk ret ny til det her. Arena PvP, den der. Jo. Den der. Ja. Unranked. Og min mus irriterende igen. Jeg tror det er 7. gang i den her video. Ja, det er meget irriterende. Jeg sådan der. Jeg skal ikke. Jeg laver mig lige. Okay. Nej, lad være mus. Lad være med det her. Sådan der. Har den fået nogle gode combos? Fuck, han løb her. HP. Rip. På igen. Og så gør musen det igen. Jeg skal ikke bruge den. Og det er sådan. Den der fishing var det irriterende.
noget galt med den der rod. Jeg skal... Yes, fordi det der shot ind. Nu prøver jeg at mig ind. Okay, jeg fik mig faktisk ikke, men det er ikke så meget, fordi jeg ved, jeg vinder det her game. Mindre han er klog, hvilket jeg ikke tror, han så meget er. Jeg skal lige herhen. Nej, det er han ikke. Noget mere escape. Det er det nyt map, tror jeg, eller det... Ja, det ved jeg ikke. Den står til mig, hva'? Og those combos. Ja, så får han det samme på mig. Rip. Lev. 3,5. Jeg tror, det her det kom... Okay, 2 games mere. Og så ender jeg videoen. Hvad kommer jeg imod? Og kan min mus lade være med at irritere mig? Yes. Nej. Inden jeg kommer ind i gamen, så gør den det. Gør den hver gang. Okay, nu prøver jeg at bruge min rod. Sådan er min mus lige kan lade være. Yes. Det der, det er bare noget, jeg kan, mand. Yes. Okay. Indtil vi dør. Vi skal lige prøve at se, om vi godt kan holde vores streak på kills. Indtil vi dør. Yes. Nej. Ej, jeg skal lige være. Yes, jeg kan. Okay, jeg har ikke engang taget mit gap. Jeg tror sgu, jeg vinder uden gap. Yes, uden gap. Okay. Indtil jeg dør har jeg så... Godt. Yes. Meget lille map. Okay, ham der. Yes. Så på at dø, mand. Ikke FFA. Yes. Galt, vi er heldige, mand. Vi holder bare streaken. Dead empty nok bag. Dårligt kan Laura ikke, men dead empty nok bag. Det kan være, vi dør noget. Det ingen ved. Det gør det ikke. Jeg tror faktisk, vi gør. Fordi ham der, han kan få nogle gode combos. Det kan jeg også. Han gik sgu da lige væk. Hvorfor? Okay. Vi ender gamet her. Vi ses.